Jeg hedder Marianne Stig og har Marianne Stig Photography her i Holbæk. Og jeg vil fortælle jer om en bootcamp, jeg har været på. En slags mentor bootcamp, hvor det var mig og Anja alene i Spanien i en uge. Hvor der blev nørdet hver dag. Og det var kæmpe fedt, og det var så sjovt. Jeg har fået en masse med mig hjem i rygsækken. Jeg har fået en masse viden. Jeg havde brug for noget hjælp til SEO, til min hjemmeside. Det har vi kigget på. Og i det hele taget har vi bare været på mega fede locations med modeller og skyde. Jeg havde ikke skudt med modeller før, så det var en helt ny oplevelse for mig. Kæmpe fedt. Så jeg vil bare sige, at hvis du sidder derhjemme og har brug for at få mere blod på tanden i din Photobix, så kan jeg klart anbefale det.